Nå, vi er ankommet med Seljords Camping. Og her er receptionen. Jeg tror lige, de er mødt ind igen, dem der ejer det her, eller styrer det. Men det er Fjælden, der er her. Og klokken er 3:30, og vi har den 24. august. Vi kom jo helt op for Birkelund Camping, så det er et godt stykke opad. Et par timers kørsel fra Vøringsfossen cirka. Og vi er dame heldige med vejr, absolut. Ja, det er så der smager godt ormen. Hvis man har Loch Ness et eller andet sted. Man kan allerede se, at der er et par badegæster dernede med fjer. Ja, det ser dejligt ud. Så bare lige hytten, vi mangler. Det er sådan en middelstor en, vi har lejet. Og der er selvfølgelig bad og toilet i, som ikke skal ind, og fælles med andre, og så videre. Så jeg tænkte, jeg vil lige filme hytten, så man lige kan se, hvordan det ser ud, inden vi begynder at invadere det hele. Det er så en lille terrasse. Kølefrys. Og så videre. Det ser jo meget hyggeligt ud, absolut. Og sikkert en udsigt, man har. Men jeg skal også ud og grave efter guld, så det skal nok blive sjovt. Og det kan man så gøre her i området. Lige nu er der 21,5 plusgrader, så det er rigtig fint. Alting her på Seljord, campingpladsen, under stille og ro. Klokken er 8:30 om aftenen. Det ene sted, jeg ikke lige har set, det er det udkigstårn derovre. Så vi sender lige dronen derover og ser, hvor højt det er over, og hvordan det ser ud. Og hvem kan se derovre fra sådan cirka.
Alt i alt har det været en god tur heroppe i Norge, lige fra Vøringsfossen og herned til Seljord. Lige nu sidder jeg bare og nyder udsigten her om morgenen, inden vi rejser hjem her kl. 18 i aften.